Kom så, Mathias. Jeg kan rigtig godt lide ham allerede. Ja, det er lige den type, du godt gider at sidde i en bil med i 4 timer til Skagen. Så var der altså læse i Ekstrabladet, komiker slår gøjler ihjel med sikkerhedsscene. Alt, hvad han gør, det indeholder gøjl. Alt. Hvad kan du så, Bane? Total gøjle, du. Det der kubanen. Var det en dør, det der, Basman? Han gøjler ind i døren. Ja. Gøjler han op ad vejret ned igen. Ja, prøv lige at skræmme hunden der, det virker ikke. Med et lille gøjlerspark. Nå, så kommer der 4 bolde, så kan vi se, om det er dem, der skal jonglere med dig, eller du skal jonglere med dem. Kom så, Basman. Flot stil. Ja, Den det på kommer maven. ikke langt nok. Jeg kunne se det med det samme. Kom ikke langt nok. Til gengæld, så håber jeg, at han får en ordentlig rusk. Sindssygt. Det var godt nok lidt af Så kan du døgn. lære det, du. Så kan du lære det, mand. Ja. Stop. Så mig, det er godt kastet. Så det er god stil, det der. Det må man sige. Knækker lige en albu, men det er fint. Det kan man åbenbart også, når man gøjler. Og lad os komme hele vejen i mål. Yes, det er bare en tur i vandet. Ja. Sådan der, 2.54, en fantastisk tid. Jeg sad og tænkte på hende der, den anden pige hele vejen igennem. Outwipet. Sidder mit mustache. Det sidder så frygtelig godt. Jeg står og klør.